forventninger, der er sådan en glæde. De skal op til Jerusalem, de skal op til templet, de skal op og fejre det, som Gud har sagt til dem, at det skal I gøre hver eneste år, så I kan huske på det, jeg gjorde for jer engang. De havde været taget til fange og været slaver i Egypten, og der har de faktisk været 400 år. Og Gud havde sagt, at I skal nok komme hjem igen til det land, jeg har lovet jer. Der gik nogle generationer 400 år, det er sådan lige om hjørnet. Men endelig kom tiden, hvor Gud havde rejst Moses og kaldte ham til at lede hans folk ud af det her slaveri. Og vi kender også godt historien af de her blære, at Gud han sagde til Moses, gå op og sige til farao, hvis du ikke slipper vi folk fri, så kommer der det ene og det andet ind over landet. Det med den 10. blære, så jeg også nævnt her for ikke så længe siden, at det var det, hvor han sagde, hvis du ikke slipper folk fri nu, så alt det første fødte, det kommer til at føde den her nat her. Og farao, han var hård. Så Gud han havde også talt til israelitterne og sagt til Moses, du skal sige til mit folk, at den her nat, der vil der gå en dødsengel igennem byen. Men alle dem, der er lydige mod det, jeg har sagt, lydige mod at gøre det, I tror på, at når jeg har sagt det, så er det sagt, at måske I skal snakke det et lam. Så skal I tilberede det, I skal spise det sammen, men I skal også tage det blod, der er fra det, og så skal I smøre det på dørstolperne over hver eneste hus, I bor i. Og natten den kom. Jøderne, de gjorde det her, som Gud havde sagt til dem. Og I kan nok forestille jer, hvordan det har været at stå i tro der, fordi det var altså sådan, hvis man tænker sådan over menneskeligt set, så var det bare en lammeblod, der var blevet smurt på en dør, og så havde man spist et lam. Men Gud havde sagt det, og når de handlede på i det, han havde sagt i tro, så kunne de høre, hvordan et lam gik igennem byen, efterhånden som den her engel gik igennem byen. Og alt det første fødte, det måtte dø. Men alle de steder, hvor lammets blod var smurt på, der gik den her dødsengel forbi. Det var det, der gjorde det endelig, at farao sagde, kan I så komme ud? Moses, tag folket og forsvind herfra. Og de drog afsted, vi kender godt, at de kom til havet, og farao efter dem, og hvordan Moses han rakte staven ud over havet, og de åbnede sig, og de kunne gå igennem og ind i frihed. Det var det, de var samlet for at fejre i Jerusalem, den her påske. Gud havde sagt, gør det her ting, så I kan få alt det her, jeg har gjort for jer, for at føre ud af slavetilværelsen, og ind i den frihed, som jeg har tænkt for jer. Det er jo meget billede på det, vi også oplever med vores liv, når vi tager imod Jesus. Men det kommer jeg tilbage til. Det er en del af den frelsesplan. Den her påske, det er jo en del af Guds frelsesplan, som har været forberedt helt fra tidernes begyndelse. Da jorden blev skabt, så var du i Guds tanker. Den første Adam, som han er kaldet, han levede sammen med Gud i fuldstændig enhed og harmoni. Det ved jeg ikke, hvad vi har talt om før. Men jeg synes, det er fantastisk. Vi er nødt til at huske på det. Det er det, Gud har tænkt for dig. Det kan godt være nogen, der fortæller noget andet, men det Gud har tænkt først og fremmest for dig og mig, det er, at vi skal leve, ligesom Adam har levet, i sådan en kommunikation med Gud, i et fællesskab med Gud. Og vi ved også godt, at Adam ikke lå så fristet af Guds, den engel, som faktisk en gang havde været Guds ypperste lovsangsengel. Han faldt, han blev hårdmodig og ville selv tilbedes. Det var ham, der blev til fjenden, vores fjende nummer 1. Det var ham, der kom og fristede Adam og Eva, og så mistede de, og dermed vi det der nære forhold til vores far i himlen. De var ellers skabt i hans billede, de var skabt ligesom ham, og de har skabt til at være sammen med ham. Der kom en adskillelse mellem Gud og mennesket. En adskillelse, som Gud han godt vidste ville komme. Han kender godt menneskers hjerter, og for ham er der ikke nogen tid i det jo. Han er ikke tiden, så han vidste godt, hvad der ville komme. Det var ikke sådan et hårdt, at nu er jeg finde på noget nyt. Men han vidste godt, det ville komme, fordi mennesket kunne ikke stå det her imod. Men han havde også tænkt en genoprettelsesplan. Og vi kender ikke engang alt sammen vores juleevangeliet, så vi læser hver år til jul. Det er også selvfølgelig det Lukas evangeliet, men vi kalder det jo tit ofte juleevangeliet. Og der står, at det skete i de dage. Og så skete det, at Maria hun fik besøg af en engel. Gud selv ville altså føde på den her jord. Gud selv som menneske i kød og blod. Fuldt ud menneske, ligesom dig og mig, men også fuldt ud Gud. Han ville leve som et menneske lever, med alle de udfordringer, livet det byder på. Dog vil han ikke som os, der engang imellem kommer til at vende os vores egen vej. Han vil leve i fuldstændig lydighed mod sin far i himlen. Led af Helligånden og lyttende, og med et eneste formål at være faderens tolk, sådan så du kan se, hvem Gud han er. Hans udtrykte billede. Se på Jesus, og så ser du faderen.
Gud han ønsker, at vi skulle sige, hvor meget han elsker os. Han elsker sine børn, og hvor meget han længes efter, at vi kommer tilbage til ham. Vi ved godt, at Jesus han gik omkring i hele Israel der. Han gjorde vel, og han helbredte, han underviste, han lærte. Han lærte mennesker, hvordan faderens hjerte er, og hvordan han har tænkt, at vi skal leve sammen. Han sagde for selv, ved nogen vej, blandt jer være stor, så skal han være alles tjener. Han sagde, giv, velsign, gør godt, vend den anden kind til. Kræver nogen noget af dig, så giv ham det dobbelte. Helbred de syge. Det var sådan, Jesus var. Det var sådan, han gik rundt og sagde, se, hvordan jeg er at følge efter mig. Gør ligesom mig. Og Jesus han mødte en vældig modstand fra den tids troende mennesker. De havde fået en lov, de troede, at den kunne få lov, eller kunne føre dem til Guds perfekte vilje. Men loven var kun givet, for at de kunne se, at de kunne ikke selv. Det var det loven kom for. Det var for at sige, se her, vi kan ikke leve op til det, men I kan tage imod det. Gud han havde en plan, en frelsesplan. Jeg har været i Israel nogle gange, også i Nazareth, det var Jesus, han voksede op. Og der står jo om ham, at han levede fuldt ud som menneske. Han levede det sammen med sin far og mor. Hans far var tømrer, og Jesus havde sikkert hjulpet ham en gang imellem og slået sig på fingeren. Det er bare at sige det bare, fordi vi skal vide, at han levede fuldstændig ligesom dig og mig. Han har sikkert hjulpet til det i værksted, ikke? Han er måske blevet drillet af gadens drenge, og han også har søskende. Det ved vi, for nogle af dem bliver apostle senere. Og samtidig med, at han var et menneske, der kunne give det levede livet, som vi gør, så hører vi også om, at allerede da han var 12 år gammel, da han var op til en påskefest i Jerusalem, og hans forældre tager hjem med, og de er vant til, at de ikke så lige føles sted, for der er masser af familie og venner. Så efter en dag opdager de, at han er faktisk ikke med. Og så tager de tilbage til Jerusalem, og først efter 3 dage, så finder de ham igen. Og hvor finder de ham henne? De finder ham i templet, sammen med alle de skriftkloge. Og de undrede sig over, hvor vis han var, hvilken indsigt han havde. Så samtidig med han levede fuldt som menneske, så var der en eller anden særligt over ham. Der var noget særligt, fordi han var Guds søn. Og han skulle træde i det at lære vores frelser og forløser. Og han sagde til sin forældre, jeg bør være i mit fars hus. Han vidste, hvad han var, men han var samtidig også lydig imod sine forældre. Og han tog med dem hjem. Det var nemlig ikke hans time nu. Og sådan var det, indtil han var cirka 30 år gammel. Der begyndte vandringen mod korset sådan for alvor, kan man sige. Han blev døbt, Helligånden kom over ham. Gud salvede ham med Helligånden og kraft. Han gjorde det første mirakel. Vandet blev til vin. Han kaldte sine disciple. Og han drog jo som sagt omkring og helbredte og satte fri. Vække de døde. Lærte sine disciple, underviste skarne. Og sagde, Guds rige, det er kommet nær. Han udtrykte fuldt ud, hvem Gud han var. Alt det, mens han levede som menneske. Og blev anklaget og ydmyget og hånet. Og nu efter 3 år, der nærmede påskefesten sig. Og Jesus han sendte sine disciple afsted for at forberede det her påskemåltid i Jerusalem. Og påske, det betyder, jeg har allerede næsten sagt det, men at gå forbi. Der i Egypten, da Israel skulle til hjem, der gik døden forbi. Så det er jo det, vi fejrer, at døden går forbi. Den gik forbi os, ligesom den går forbi, når vi har taget imod Jesus. Udover det her lam, der spiste man faktisk også, det er bare for at tage et billede med, så spiste man faktisk også usyret brød. Og der står, at det hele skal tilberedes i hast. Og det skal det stadig gøre, når man fejrer den her fest i Israel. Der skal det tilberedes i hast. Og man bruger stadig usyret brød, fordi det netop er billedet på det her med, at de skulle sige at komme afsted. Men samtidig det usyret brød, det giver også et andet billede af, hvad Gud har tænkt. Fordi det her usyret brød, det er et billede på, at man skal ikke tage det gamle med over i det nye. Og det billede kan vi også sagtens bruge. Lad være med at tage det gamle liv med over i det nye liv, du har fået af Gud. Jesus han ser ikke på det mere. Det er fortid. Du behøver ikke tage det med fra. Det er slut. Det er en ny tid. Det gamle er forbi, og når nyt er blevet til. Og det siger han også med det her usyrede brød. Lad være med at blive ved med at tage det gamle liv med frem i det nye. Det er forbi. Jeg har givet jer noget nyt. Vi snakkede om lige snart Palmesøndag. Det var, han drager ind som en konge. Det har hun snakket om. Nu er vi kommet til skærtorsdag. Det var i går. Og der er flere ting den her i går aftes, hvis vi skal sige det sådan, skærtorsdag. Jesus han gør sit sidste måltid til det første nadver, kan man godt sige. Han tager brødet og vinen, og så siger han, det her det er hans legeme og hans blod. Han siger, det her det er en ny pagt, jeg vil lave med jer, som tager imod mig.
Og han siger, at dødens og syndens magt, den er brudt i mig. Jesus, han er påskelam. Han er vores påskelam. Og nadveren fortæller os, at Jesus med sin død, han giver sin krop, sit blod, for os menneskers skyld. For at genoprette vores forhold til faderen. I Johannes 6:51 står der, at han er det levende brød, der er kommet fra himlen. Og Johannes Døber, der kom foran, var Jesus fætter i øvrigt, men også, eller alle fætter i hvert fald, for han har jo en anden far. Han siger om, at han er Guds lam, som hver verdens søn. Det vil sige, at når vi ser på den første påske, så er det ikke sådan, at det er uvedkommende, for det er et fuldstændigt billede på den påske, som vi også fejrer. Gud, han har allerede talt om det, som ville ske gennem den første påske. Så det vi fejrer det, at vi bare kigger der, så vi se, hvad det er, der er tænkt for os i det tid, vi lever i. Jesus er slagtet som Guds offerlam. Guds eget offerlam for vores synd. Så døden vil gå forbi et hvert menneske, som tager imod Jesus. Der står også noget andet. Johannes har fortæller, at der sker noget andet den her sidste aften, sker torsdag aften i Gostes, da de sidder der rundt omkring bordet og skal spise det her sidste måltid, påskemåltid, og samtidig er det jo, at Jesus han taler om nadveren, men der sker også noget andet, fordi Jesus tager sit klæde af, og så går han rundt til hver af disciplene, bøjer sig ned og vasker deres tænder. Tørrer dem, og Peter ved ikke, hvordan det er ikke sådan helt vild med det, han siger, det kan du ikke, du er vores mester her. Og det er man normalt, hvis man ikke får vasket tænderne, så er det altså en slave, der gør det. Det vil sige, at han bøjer sig helt ned og viser, hvordan man skal leve som en kristen. Leve som når man er Guds barn. Han bøjer sig helt ned for de andre og siger, se her, det er et forbillede for jer. Samtidig så betyder skæg også ren. Så det er også noget med at blive vasket ren, det er, når man får fat i Jesus. Efter det her påskemåltid, så tager Jesus disciplene med ud i Getsemane have. Det var en have, de så ofte lige ude for Jerusalem, der mødtes de ofte Jesus og disciplene, og så var de der. Men også den her aften, der drog de derud. Og det vidste Judas godt, og derfor var det så, at han kunne føre soldaterne og øverste præstens folk ud til dem og arrestere Jesus. Det sker også skal torsdag. Jesus han føres til forhør og tortur hos den romerske statholder Pontius Pilatus. Og han ved ikke rigtig, hvad han skal. Så sender han over til Herodes, og så sender han ham tilbage igen. Og efter han er blevet dømt, så føres han jo til Golgata uden for Jerusalem. Og så er det i dag, ikke? Det er i dag, det sker. Lange fredag, den lange fredag. Det er det, hvor Jesus han bliver pint og plaget og hånet, og hvor han kommer til at gå igennem Jerusalem. Gå igennem de 4 Dolorosa, som vi sang om lige før. Den er lang, og den er trist, og disciplene ved jo ikke, de simpelthen ikke forstår de troede, det var deres frelser og forløser, som skulle være konge lige nu og her. De forstår ikke, hvad der sker. Men det kommer de snart til. Og samtidig så peger den her dag også frem for det, mod det fantastiske og store håb. Jesus han bliver også iført en kappe og en tornekrone for at ydmyge ham. Det er jo anklagen imod ham, at han er udråbt til sex som jødernes konge. Men det har han ikke, for Gud har sagt. Men det tror folk, eller nogen af dem, de skriftslår i hvert fald. Jesus han går den her lange vej op mod Golgata, sådan en højde er uden for Jerusalem, og han bærer sit eget kors. Der er nogen evangelier, der siger, at der ikke er hjælper ham med det, men i hvert fald så er han i hvert fald med til at slæge det her store kors ud ind igennem Jerusalem, mens han bliver ydmyget og plaget ud til den her høj, hvor han så skal op på korset. Og der tager soldaterne ham. Han hænder hans fødder, og jeg ved godt, hvad det her billede af, hvordan han bare bliver hamret fast til korset. Hans blod det bliver givet her også. Blodet bliver givet ved tornekronen, men det er også givet, når han får det igennem hænderne og fødderne, og de stikker ham i siden. Der er flere gange, hvor han giver sit blod for at vi kan få frelsen og forløsningen. Det her det er ikke noget, der bare lige opstod, som jeg sagde før, en pludselig tanke fra Gud. Nu bliver jeg nødt til at gøre alt andet. Gud han har tænkt tanker for det, fra jordens skabelse, og han har tænkt igennem sine profeter fra Gamle Testamentet hundredvis år før det kommer til at ske. For eksempel i Esajas 53:12, hvor der står, at han blev regnet blandt lovbrydere. Og hvem var det, han hang ved siden af? Det var 2 røvere. En af profetierne, som kom til at gå i opfyldelse. Det er Guds suveræne plan, det her skulle ske. Forudsagt og planlagt. Herrens vidne tjener. Han blev gjort til en syndebuk. Han bar de mange synder, tror de i stedet for mange sønder, står der også. Og en syndebuk, det er faktisk også et gammelt testamentet billede
på, hvordan at man troede, at man kunne overføre synden til sådan en buk, og så sendte man ud i ørkenen, og så kunne man så blive få syndsforladelse på den måde. Men på den måde er det også et billede på, hvordan Jesus han tager vores stedfortrædende død. Hvordan at alt synden, som vi overhovedet har gjort og kommer til at gøre, den har han allerede båret. Han tog den med til korset. Det er en stedfortrædende død. Han er kommet, siger Markus, for at give sit liv som løsesum for mange. Han tog 39 piskeslag. Og man siger, at det er de 39 grundstammer af enhver sygdom, der overhovedet kan opstå. Som findes, eller har været, eller som kan komme til at være. Han bar alt sammen op til korset. Selv det, da han hang på korset, så råbte han til sin far. Min far, hvorfor har du forladt mig? Gud, han er så enig. Han kan simpelthen ikke være det, hvor der er synd. Og Jesus bar alt synd op. Så selv det at være forladt, det er noget, han også er bære for os. Det at være ensom og forladt, det bar han også deroppe. Han var fuldstændig alene og måtte bære det. Fuldstændig perfekt, fordi han selvfølgelig er Guds søn, men alligevel han var forladt af sin far. Min far, hvorfor har du forladt mig? Så vi kan leve i frihed. For enhver synd, enhver plage, enhver sygdom. Også anklage, smerte, ensomhed. Så vi kan leve sammen med Gud, vores far. Der skal kun én ting til. Det er, at du siger ja tak. Det er offer til hver Gud. Han gik i døden for at besejre dødens greb. Og han besejrede den også ved at stå op igen påskemorgen. Det er ikke nok, at han døde, men det mest fantastiske er søndag morgen, der stod han op igen. Han var i dødsriget. Han snuppede nøglerne til døden, og han stod op igen som det første af mange. Jeg ved ikke, hvad nummer vi er, men jeg ved, at jeg stod op sammen med ham. Og nu vil vi ligesom de første disciple, så vil vi dele nadver, fordi det sagde Jesus, vi skulle gøre. Den nadver, som han selv indstiftede, som han selv sagde, se her, gør sådan her, husk på det. Det er det første ting, jeg skal huske på det, men det er ikke den vigtigste del af det. For der står, tag del i det, som jeg har gjort. Gør det i tro. Så det er ikke bare noget, man husker på, men vi er simpelthen en del af det, når vi så nadver. Med tro gør vi det. Vi har en aftale med vores far. Vi har en aftale med Gud. Han har selv bragt offeret. Han har selv sørget for offeret, og vi kan tage imod det her mægtige offer. Vi er hans skabninger, men endnu mere end det, vi er hans børn. Det er langt mere at være et barn, det er bare at være en skabning. Der er masser af ting på jorden, der er skabninger, men vi har en helt særlig familie, den der er taget på Jesus. Vi er Guds egne børn. Og nu vil jeg så godt slutte af med at læse en af de tekster, som er nadver til en af nadverteksterne fra Lukas 22. For Jesus, der sagde sådan her. Da timen den var inde, så satte han sig til bord sammen med disciplene. Og så sagde han til dem, jeg har længes efter at spise dette påskemåltid sammen med jer, før jeg skal lide. For jeg siger jer, jeg skal aldrig mere spise det, før det fuldendes i Guds rige. Og så var der, han tog et bæger, takkede og sagde, tag det og del det imellem jer. Det er også derfor, vi har en kald, vi velsigner den, og så deler vi den ud, så den bliver ikke rundt. Men vi har en kald, for han sagde, tag det og del det imellem jer. Så derfor tager vi også en kald eller en glas, og så velsigner vi det, og så deler vi det. For jeg siger jer, for nu af skal I aldrig mere drikke af vintræets frugt, før Guds rige kommer. Så tog han bagefter et brød, og takkede og brød det, gav dem det og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Gør dette til ihukommelse af mig. Og efter, lige så tog han også badet efter måltidet og sagde, dette bæger er den nye pagt med mit blod, som nybydes for jer. Halleluja. Det er det, vi kan gøre. Den pagt, den aftale, det kan vi stadfæste i dag. Det kan vi tage fat i igen og sige, tak Gud, at jeg har en aftale med dig, jeg har en pagt med dig. Du har gjort mig færdig, du har helbredt mig, du har sendt mig fri. Så det vil vi gøre nu. Og jeg velsigner det lige og deler det, og så kan I komme op og hente, så kan vi tage det sammen. Skal vi gøre det?